Velkommen til endnu en pokalkamp. Denne gang er det tid til derby i Sydøstjylland, hvis man kan kalde det. Det er Vejle Boldklub, der tager imod AC Horsens. Der er 30 km imellem de to klubber. Godt nok også en liga til forskel lige nu. Vejle ligger i toppen af første division, og Horsens ligger i bunden af Superligaen. Sidste gang de to hold stødte på hinanden, det var også i pokalturneringen, der vandt Vejle 3-1 i Horsens efter forlænget spilletid. I ligamæssig sammenhæng spillede de 3-3 mod hinanden, så det er to hold, der står sådan rimelig godt til hinanden. Og ja, hadet her i området og i Horsens, den er stor. Og nu er jeg jo ikke holder med nogen af holdene, men jeg kommer til at sidde nede i den totale midten af stadion på Vejles side, så jeg er kommet ned for at se en pokalkamp. Og i øvrigt kan vi lige få med Aarhus Fremad noget overraskende. Endnu en gang har vundet. Det har været 3-1 over Fremad Amager, spillet sig altså i kvartfinalen i pokalturneringen. Cirka 30 km syd herfra i Middelfart, der spillede Middelfart mod AaB, og AaB vandt med 2-1, så de er også i kvartfinalen. Men lokalopgør her i Vejle, vi glæder os, eller jeg glæder mig i hvert fald utrolig meget, også til i morgen, hvor der er endnu et derby på programmet. Den skal op og se, det er det midtjyske derby mellem Viborg og Midtjylland. Men i dag bliver det altså i det sydøstiske, kan man, man kan kalde det, Vejle mod AC Horsens. Jeg er smutter så småt ind til kampen nu her, så må vi se, hvordan den ender. Velkommen på Vejle Stadion til en pokalkamp. Det er det lidt anderledes end de andre, jeg har været ude til. Venstre side, spiller et kvarter, så har Horsens fansen en gang med at synge, de havde Vejle. Ja, godt strid mellem de to fangrupperinger. Så er vi i gang i lokalopgøret. Første infight er i gang. Ja, efter små 20 minutter, 18 minutter. Vejle fansen ville gerne have haft, at indkastet tog lidt længere hen, og nu er der hjørnespark til Horsens. Det er ved at tænde lidt af lige nu på tilskuerpladserne. Halvvejs igennem første halvleg. Nogle scoringer
lokalopgøret imellem Vejle og AC Horsens. Der har været chancer i begge ender og godt med tænding på. Frispark til AC Horsens efter 25,5 minutter. Se hvad det ender med. Den rører langt udenom gassen. Forrygende skorpionspark. Flotte aktioner både i den målet og af Vejle-spilleren. Frispark til Vejle efter en halv time. Det var en lille udfordring for keeper derinde. Det er knap salver. Nu mod Jørgenspark. Det var tæt på. Den går ind her. 8 minutter til pause, og Jørgenspark indlæg her for Emilie Mor Davidsen. Der bliver også givet af Aarhus forsvar. De er presset lige nu, Horsens. Det er Vejle, der styrer kampen med 8 minutter til pause. Høj, de er tæt på at komme frem til det indlæg her. Jeg når lige nok, hvis ikke at få det med, men 41 minutter spillet. Slutfløjt på første halvleg i Vejle. Det er en kæmpe stor chance. 0-0, som ikke er højtaleranlægget. Ja, vi holder pause her i Vejle 0-0 efter først. Det er ikke sket det helt store. Vi opdaterer, hvis der sker noget i FCK-kampen, men i kvarterspause vender vi tilbage, når alle halvleg er gået i gang. Odi Oskarsson har bragt FC København foran i sidste efter 20 minutter, så det var lige midt i pausen her, så 1-0 FC København. Så filmer det her lige her. Skulle da meget sjovt at se at kigge på Horsespillerne i øvrigt på banen. Og her bliver bolden sparket i gang til de sidste 45 minutter som minimum. Her i Vejle-stillingen uden mål efter første 0-0. Horses med en mulighed her efter 2 minutter, et halvt minut anden halvleg. Hjørnespark til Vejle i den modsatte ende. Det var lige ved den igen. Vejle-spillerne vil gerne have haft et straffespark i stedet for. Så får han en advarsel for at filme. Mm. 6.134 tilskuere er der her. I Vejle spillede 7,5 minutter af anden halvleg og stillingen. Stadionmål 0-0. Vi kan lige få med, at Tisdag har udlændet til 1-1. Jeg tror, han hedder J. Hansen på min telefon, så Tisdag 1-1 mod FCK. Og det er lige med, der er pause her i Tisdag 1-1 mellem Tisdag FC og FC København. Det var lige ved, at jeg fik recordet mål der. Men 0-0 efter en time. Simon Makina kætter på overlæggeren. Lille fun fact, han spillede Brøndby og var med til at sikre dem overlevelse dengang. Lidt sjov. Men overlæggeren. Halvvejs igennem anden halvleg er godt spillet her, så står der 1-0. Nej, det gør det ikke. Lars Frispark. Halvvejs igennem anden halvleg. Der eksploderede Vejle Stadion i hvert fald. Din bil til Vejle Stadion. Det er Kærestudstidens Big News. Målscore nummer 7 på Vejle. Mohamedou! Mohamedou! Nummer 7, Mohamedou! Tak skal I have. Og så er der godt gang i den øje. Lige skorterne nede. 1-0. Til Vejle Boldklub. Nu skal de op og jagte AC Horsens. Hvad tager tilbage i Vejle? 1-0 føring til hjemmeholdet, der er på vej i kvartfinalen i pokalturneringen her. Horsens er travlt. Fejl! I Vejle! Vejle er i kvartfinalen! Ja, ja!
34 tilskuere for at besøge i dag. Husk, kom ned og stille. Det bliver spændende, men... Kom ind, der husker. Det er... Første divisionsholdet på vej, der udgør plads i 20-finalen, mens han er over AC Horsens af lokale arbejde. Godt gang ind her. Nå, lidt tumult her, slåskamp efter slutfløjet herude bagved, men jeg takker egentlig bare af for dagens video. I morgen bliver nok, kan godt også blive en hård affære, det er jo Viborg i Viborg, der er vi mod FC Midtjylland. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget, meget gerne huske at give den et like, og så subscribe nedenunder, og så bliver jeg utrolig glad. Sidste update, at vi lige kan få med, at der står 1-1 i opgøret mellem Thisted og FC København, men ja, vi ses bare igen i morgen, eller hvornår det lige bliver, når Viborg FCM kommer ud. Nej.